Hej, mit navn er Lukas, og i dag skal vi kigge på beskæring i film. En af de virkemidler, man skal kunne analysere til en mediefaseeksamen, det er beskæring. Og det er egentlig super spændende, når man ved, hvordan man gør og hvad man skal kigge på. I denne video vil jeg klart gennemgå, hvad hver beskæring kan betyde, hvordan man kan se hver beskæring, og til sidst en begrebsliste over, hvad man skal kunne til beskæring. Helt basalt betyder beskæring, hvor meget man kan se i billedet, hvor vi så bruger den menneskelige krop som reference for størrelse, altså som målestok. Der er 6 forskellige beskærelser, man skal kunne. Der er supertotal, total, halvtotal, halvnær, nær og ultranær. Yes. Lad os starte med supertotal. Det bruges ofte for at drage seeren ind i verden af filmen og give et overblik over, hvor vi er. Når det bruges sådan, så kaldes det altså for et establishing shot eller et E-shot. Og det er tit det første skud i en scene. Men mest hovedsageligt så bruges det altså til at skabe et overblik over, hvor vores subjekt er i verden. For eksempel kan det være et stort billede over en by, for at vise, at vi er i New York, eller et stort billede over en jungle, for at vise, at vi er sydpå. Et supertotalt skud vil altså se sådan her ud, hvor vi ser et stort overblik. Så har vi totalbeskæringen. En totalbeskæring, det viser altså en person i hel figur, så vi kan se fra hovedtop til hælene. Beskæringen viser ikke kun personen, men også deres omgivelser. Den bruges altså til at fange personens kropssprog og handlinger, så det skal man især holde øje efter. En totalbeskæring, den vil se sådan her ud, hvor vi kan se hele personen. Så kommer vi til halvtotalbeskæring. Det viser personen til omkring knæ eller hoftehøjde. Det er en meget typisk beskæring, og den bruges til at vise personen og deres omgivelser også. Denne beskæring bruges mest til at skabe en naturlig følelse, så den bruges især i scener med dialog, da den ikke overflyder billedet med ekstra detaljer, som et nært billede vil, eller et supertotalt billede vil. Så det bruges mest til bare at skabe naturlig følelse. En halvtotal beskæring vil se sådan her ud, og det er ofte den, du møder mest i en film. Herefter har vi den halvnær beskæring. Den er meget lignende den halvtotal beskæring. Dog kommer vi en smule tættere, altså omkring navlen og lidt højere. Den bruges til at tydeligt vise følelsesmæssige reaktioner fra subjektet, men hvor vi stadig kan se miljøet omkring dem, og vi kan stadig se deres kropssprog også. Man kan sige, at det fokuserer på subjektets følelser, men stadig vedligeholder presset subjektet oplever fra deres omgivelser. For eksempel, hvis der er en scene, hvor nogen græder i offentligheden, så vil det altså være oplagt at bruge den halvnære beskæring, da vi klart får den følelsesmæssige reaktion fra subjektet med. Altså vi er stadig tæt nok på til det, men vi føler stadig presset af, hvor pinligt eller smertefuldt det er at græde omkring så mange mennesker, da vi også får subjektets omgivelser med. Så har vi den nær beskæring. Den understreger, at noget er vigtigt. En nær beskæring vil få subjektet til at fylde en stor del af skærmen, f.eks. hvis man laver et nærbillede af et ansigt. Den bruges altså til at fange detaljer eller følelser, vi som seere måske havde misset ved et bredere skud. Herudover forstærker det også den følelsesmæssige reaktion, man oplever ved at skabe intimitet mellem subjektet. Det er altså meget mere intenst i den her beskæring. Så til sidst har vi den ultranære beskæring. Den ultranære beskæring, den minder meget om den nære beskæring, når man kigger på den følelsesmæssige reaktion, det altså vil vække. Altså at skabe en intens og intim følelse, eller for at lægge mærke til en bestemt talje. Det kunne for eksempel være en plet blod på en skjorte, der inkriminerer en morder. Et ultranært skud går altså lige en tand tættere ind på subjektet. Så for eksempel hvis et nært skud viser en mands ansigt, hvor hans pande er i toppen af billedet og hans hage i bunden, altså hans ansigt fylder det meste af framen. Ved et ultranært skud skærer dette ud, hvor vi så kun kan se øjenbrynene, øjnene og så næsen i stedet. Nu vil jeg så tage en scene fra en film og analysere beskæringen. Først prøver du, og husk på, at alt i en film har en forklaring, så man skal bare mærke efter og analysere ud fra, hvad man føler. Alt i en film er nemlig lavet for at skabe en form for følelsesmæssig reaktion. Så når du analyserer noget i en film, skal du bare spørge, hvorfor? Altså,
hvorfor er der nær beskæring her, eller hvorfor er der super total beskæring her, og så forklare, hvorfor de har gjort det her. Det er i hvert fald en regel, jeg tit bruger. Så, nu har du givet din analyse, og så ser vi, om jeg har udledt det samme for klippet. Vi starter altså i en nær beskæring, hvilket intensificerer scenen utrolig meget. Alt vi kan se, det er karakterernes ansigter, hvor vi så får alle deres følelser med i den her nær beskæring. Og det skaber altså også tydeligere karakterdynamikker, når vi får alle deres følelser med. Herefter bruges der igen nær beskæring for at fokusere på deres hænder. Vi ser altså en specifik detalje, hvordan de alle tre har hånden på pistolen og er klar på at skyde. Scenen bliver så endnu mere intens, når der pludselig bliver brugt ultranær beskæring. Nu er intensiteten altså virkelig høj. Og når der så endelig skydes, klippes der til en super total beskæring. Den super totale beskæring giver os overblik over, hvor karaktererne de står igen. Herudover skaber det også en visuel kontrast fra de tidligere beskæringer. Så klipper den til en total beskæring, hvor vi så fokuserer på en person og deres handling. Altså ham den skudte. Sidst så klippes der så til en halvtotal af manden med den dårlige pistol, den tredje mand. Valget af at have den skudte mand i en total beskæring og den anden levende mand i en halvtotal er for at visuelt simulere, at den skudte mand ligesom er ude af billedet nu. Den levende mand ses altså tættere på, så seeren vil automatisk engagere mere på ham. Der er altså igen snak om en visuel kontrast imellem de her karakterer. Så der bruges nære og ultranære beskæringer for virkelig at styrke intensiteten i den her scene. Og så bruges der super total og total for så igen give os et overblik over deres handlinger. Yes. Så har vi en lille begrebsliste til sidst her. Et super totalt skud, det var det, hvor man så hele verden. Altså det bliver brugt til at skabe et overblik over verden. Et totalt skud, det er når man ser en person i hel figur, altså fra hovedtop til hælene. En halvtotal, det er når man ser personen fra hovedet til omkring knæ eller hoftehøjde. Halvnær beskæring, det er når man ser personen fra cirka navlen og så omkring lidt højere til måske brystet. Så har vi den nær beskæring, det er når subjektet det fylder en stor del af skærmen. Altså hvis man havde et ansigt, så vil det være fra hagen til panden, hovedet vil fylde. Og så har vi ultranær, som lige er en tand tættere end nær. Så for eksempel hvis man bruger ansigtet igen, så vil det så være toppen af næsen, øjnene og så øjenbrynene, der vil fylde skærmen. Ja, og så har vi establishing shot, hvilket er det første skud i en scene, hvor man viser, hvorhen vi er i verden. Så har vi karakterdynamikker, og det er hvordan man viser på skærmen forholdet mellem karakterer og udviklingen af deres forhold. Og så til sidst så har vi visuel kontrast, hvilket altså er, hvor man laver en slags forskellighed imellem karaktererne på en eller anden måde, rent visuelt, for eksempel med beskæringen eller kompositionen eller farver. Det var alt jeg havde at sige om beskæringen i dag, og det er alt du har brug for at vide til en mediefags-eksamen eller bare normal mediefags-undervisning om beskæringen, hvad den betyder og hvad det er.